godt lade sig gøre det her. Jeg finder lige noget. Mest sexet. Måske er det sådan lige efter et bad, her i sommermåneden, hvor der er ret varmt i min lejlighed, så når man bare lige vikler håndklæder om sig, og så bare, ja, smører en mad, eller sætter sig ved computeren, fordi så er man helt ren og halvnøgen og sådan. Det er måske meget rart. Hvorfor svarer jeg på det her? Den arm, du har, der er højre arm, den kommer for langt ud af billedet. Der. Okay. Ja, det er godt, det der. Jeg kører det igen. Det er godt. Det er meget godt, når du kigger den vej, som du gør lige okay. der. Yes. Så kigger jeg over på hende. Ja. Det bedste scoretræk er ikke at tænke på at score, det er egentlig bare, at man morer sig, og så taler om hvad som helst. Det er der også mange, der siger, at det vigtigste er, at hun ikke bliver ligeglad, så man skal hellere gøre hende sur, hvis det endelig er. Det er sjovt. Det skal ikke stå sådan. Så skal jeg ikke stå. Nej, du skal sådan stå lidt mere afslaget. Ja. Ja, der. Jeg kan måske faktisk meget godt lide en kvinde, der lige har dyrket sport. Og sveder lidt. Fordi så ved man også, at hendes krop er gearet til at præstere noget. Ikke orienteret direkte mod, men altså, det har noget sexet over sig. Min største drøm. Det er at være almægtig. Og det keder jeg. Den tæller fandme med. Jeg ved godt, det ikke er muligt, men hold kæft, hvor kunne det være sjovt egentlig at blive almægtig og kunne bestemme alt. Tænk på, hvor fedt sted jorden kunne blive, hvis jeg bare bestemte. Hvad vil du bestemme? Så er vi tilbage på freestyle. Vi går igen. Undskyld, du bare en fejl. Okay, så har vi lige noget lysproblemer. Jeg skal lige ændre noget. Vi kører videre igen. Opspejling tilbage. Hvad var det? Yes, godt. Ej, for fanden. Så er vi om igen. Så er vi lige kørt. I'd better win a fucking award for this. Det er fandme skidt.